Hej og velkommen til en lille video, hvor jeg kort vil gennemgå, hvordan risikoanalyseværktøjet fungerer i praksis. Filen består af 4 ark. Det første og vigtigste er selve risikoskemaet, hvor man skriver sine risici ind og vurderer dem i forhold til frekvensen og konsekvensen. Det næste ark er en graderet graf, hvor man kan danne et overblik over de forskellige risici, man har i forhold til, hvor de ligger henne. Så er der et cirkeldiagram, hvor man kan se fordelingen af sine risikoklasser. Og til sidst er der en oversigt over risikoklasser, altså igen fordelingen. Og her er der så en liste over risici med risikoklassen høj. Nu vil jeg lige demonstrere, hvordan risikoskemaet fungerer. Det er bygget op således, at der er nogle forskellige kategorier, hvor man selv kan udfylde nogle forskellige risici. Jeg har lavet nogle eksempler her for lige at demonstrere. Under økonomi og ressourcer har jeg skrevet, at der er en risiko for, at budgettet skrider. Ja, det sker en gang imellem, så det sætter vi bare en 3'er på, og så har det måske ikke de største konsekvenser, men det kan have konsekvenser for projektet, så vi sætter den i middel. Så er der en her, der hedder arbejdsmiljø og sikkerhed, og så har jeg skrevet, at der er risiko for, at man mister kontrol over en robot. Det sker relativt sjældent, men når det sker, så kan det have rigtig store konsekvenser. Så det får en høj risikovurdering. Det er vigtigt, det er derfor vigtigt, at man tager højde for det. Projektgennemførsel, deadline overskrides. Ja, det sker også nogle gange, men hvis man planlægger sin tid, så kan man hurtigt eliminere den faktor. Og konsekvensen ved dette, ja, det varierer selvfølgelig, men jeg giver det en 2'er, og vi har således 3 risici med 3 forskellige risikoklasser. Lav, middel og høj. Så går vi videre til den graderede graf. Og som I kan se her, så er der kommet 3 punkter i grafen, men de har ikke noget navn, der står 0 ved dem alle sammen. Og der har været nødt til at lave en makro for at få navnet til at stå der, fordi det er Excel 2010. Så det man gør, det er, at man går ind under Developer her, og så klikker man på Makros. Så hopper vi videre til det her ark, der hedder cirkeldiagram, og der kommer så et cirkeldiagram med fordeling over risikoklasser. Og for at få det til at passe, der er det vigtigt, at man lige trykker refresh data, efter man har udfyldt det, og der kan I se, at det passer med, at der var en i hver. Og så kan vi gå videre her til oversigt over risikoklasser, og der kan man altså se, at det passer også med, at der er 3 i alt, og 1 i hver, 33%. Og der var 1 i med risikoklassen høj, og den er her med nummeret 11. Hvis vi lige går tilbage og kigger her, ja, så var det nummer 11. Og ja, det er altså i grove træk sådan risikoanalyseværktøjet fungerer her i Excel.